der er jo ikke noget værre end, det ved vi jo fra os selv. Hvis man kommer ind på en eller anden hjemmeside, der ikke fungerer, jamen så smutter man hurtigt ud igen og finder noget andet. Og det vil jo være relativt uheldigt, hvis vi har kunder, der har klikket ind på hjemmesiden, og de så smutter, fordi at det ikke fungerer godt. Så derfor var det jo også enormt vigtigt, at vores kunder fik en god brugeroplevelse. Vi bruger LinkedIn rigtig meget, og det vi jo rigtig gerne vil have, det er jo egentlig, at vores hjemmeside er en form for landing page. Så en ting er, at vi kommunikerer på LinkedIn, men vi vil jo egentlig gerne trække folk over på hjemmesiden. Og så kan det jo ikke nytte noget, at vi kommunikerer et eller andet på LinkedIn, men når de så kommer ind på hjemmesiden, så reflekterer den ikke rigtigt det, vi ønsker at vise. Vi havde en god kundetilvækst, og vi synes jo, at vi skulle have en hjemmeside, som også var tidssvarende. Så blev beslutningen truffet om, at vi skulle videre med Mr. Tools. De var velforberedt, da de kom, og de havde en idé om, hvad det var, vi lavede. Vi er jo en relativt teknisk, lidt nørdet virksomhed. Fra starten kan man sige, jamen det gik de også meget op i at prøve at forstå os som virksomhed, hvad vores produkter gik ud på, og hvilke udfordringer vi havde. Og det synes jeg jo er vigtigt for, at man kan have et fornuftigt samarbejde. Af samarbejdspartnere og kunder, kan man sige, har vi fået nogle tilbagemeldinger, da vi havde fået lavet den nye hjemmeside, at de synes, at det var en god hjemmeside. Den så godt ud, den fungerede godt, og så videre. Så på den måde kan man sige, det er jo vigtigt, at en ting er, hvad vi sidder og oplever, men det er jo også vigtigt, at vores kunder og samarbejdspartnere ligesom os oplever, at det fungerer godt. Og så vil jeg sige, noget af det, vi jo også får, som vi jo aldrig har fået før, vi får jo også månedligt, så får vi jo rapporter, SEO-rapporter også, hvor vi kan ligesom se, hvad har der været af trafik på hjemmesiden, hvordan har det været bedre, end det var sidste måned. Det er nogle relevante ting, de kommer med, og stiller os en gang imellem nogle udfordringer og siger, hvad har I tænkt på det her, eller hvad gør I sådan og sådan? Det kunne vi også godt hjælpe jer med. Og det var noget af det, vi manglede tidligere, så på den måde er vi egentlig også tilfredse med at blive udfordret en lille smule.